Awesome. I dag der spiller vi Echoes. Sammen med Søren. Hej Peter. Og en der hedder Sebastian, som står helt bag os dernede. Helt deromme. Og vi spiller Oriental. Ja, vi spiller så ikke vores inde på mappet Oriental, ikke? Ja. Og vi er alle 4 på hold, og der er ikke andre. Jeg begynder at få blok, så går jeg midt. Ja. Vi går bare direkte mod midt, eller hvad? Ja, let's do it like a boss. Og skift. Seb, kan du lige sige det til ham? Hvad? At han skal tie stille? Nej, Mads, du skal lige huske at tie stille. Ja, det er min lillebror. Ja. Mads, det ved du også godt, ikke? Okay, jeg er allerede begyndt at bygge. Jeg har brugt flere blocks på et tidspunkt. Okay, jeg kommer med en stack nu. Jeg kommer lige med et par stykker. Du må gerne komme med et sværd også, Mike, hvis du kan købe det. Jamen, nej, jeg protector æg. Jeg har ikke blocks. Kommer I, eller hvad? Der kommer en anden en. Jeg er ikke svær. Seb, går du ud til med ham med blocks? Jeg køb. Skal jeg give ham nogle blocks? Ja. Ja, skynd dig, kom ud. Okay. Kommer du? Okay, du er der. Drop dem. Drop it all. Drop it all. Drop it over. Ja, prøv at tryk E og så kontrol. Det ved jeg. Ja, Seb han er sådan rimelig en noob til Minecraft. Ja. Men det er fordi, jeg heller ikke kan spille det. Jo, du kan. Nej. Jeg er Du er faktisk bare ikke så god. Hey, jeg kan ikke spille det, Mike. Jo, du kan. Fordi jeg ikke har en stationær. Ha! Eller jo, jeg har en, den er bare gået. Jeg spiller på bærbar. Ja, Søren han spiller på bæver. Jamen, jeg har en Google Chrome. Den er bare lort. Det er bare no-go. Det mener jeg faktisk også Søren har. Er det ikke? Er det ikke en Chromebook, du har? Nej, det er ikke en Chromebook, han har. Jo. Er det ikke en Chromebook, du har? Så. Jeg har en Chromebook, men den fik jeg stående. Jeg ved det godt, Mads. Bare ti stille. Just shut up. Just drop it over. Hello, den inde i midten, ikke? Og den er mega god. Og Okay, Peter, du protector ikke. Peter, du protector ikke. Bare så ved det. Jeg skal bare lige have... Det er en af det, jeg er bedst til. Bare gør ligesom i går. Da vi så spillede. Hallo, jeg har virkelig meget. Hallo, Mike, er det dig, der er i midt? Ja, jeg har stået på siden på en diamond generator derude. Okay, Mike. Jeg har 16. Hele min hotbike, og jeg har 16 diger. Jeg har 5,5 stack jern og 18 Hey, Okay. Peter. Jeg er Man har opgraderet. en til sådan der. Nej, jeg opgraderet den ikke. Jeg skal have noget mad. Der er nogen, der gider... Ja, jeg har mad til dig. Jeg skulle lige til at tage det her. Jeg gik ind. Jeg er tilbage i basen. Okay. Jamen, jeg er også hjemme i basen. Okay. Peter, begynd nu at projektere æg. Ja, Jeg er faktisk lidt glad for, at folk ikke kan se, Se hvad? at jeg spiller. Ja, ægget er lige blevet smadret. Peter, det var din skyld. Vores? Ja. Shit. Wow. Sorry. Jeg løber efter ham. Jeg er efter ham. What? Er det ham, der løber det ud som en handicap? Nej. Jeg er færdig. Var der nogen, der så det, jeg gjorde? Jeg er færdig. Ja. Nej. Jeg fik en. Eller alle sammen hvad, eller hvad? Ja, jeg er færdig. Vi klipper til den næste video. Sidste bukser. Så er vi tilbage lidt. De sidste bare lidt på Søren. Så ser vi Søren her fra højre. Og der kommer Peter bag ham. Han har Og Peter er der. kørt frem, og Peter er her. Peter også. De står simpelthen og Skal jeg også købe og vildt til dig, Peter? Ja, jeg døde som Sko, forholdsvis groft. Men hey, der er alle kasserne. også. Det var her, vi spawnede. Peter, her. Okay, vi ses om lidt. Så er vi tilbage. Jeg tænker faktisk, at jeg bare starter og ud over. Ja, vi er Det er anden tilbage. runde. Vi er anden runde. Hallo, er der Og nogen, vi er Team Blå nu. Mike, du går med mig i, midt. Ja, jeg går med Søren i midt, og I andre i Defender ægget. Ja, Og husk nu, dæk det til, og alle de gode sager, okay? ja, så Om Søren, hvis vi skal i midt, så skal vi kun have blocks. Jeg ved det. Den her koster 10 iron. Peter, den er ikke tændt. jeg kan godt gå over og tænde den om lidt. Mike, jeg har blocks. Prøv at gå væk, hvis jeg skal tænde den.
Okay, så Søren midt. Sådan der. Og hvis du falder ned, så er det ligegyldigt. Er vi enige om det? Ja. Okay, så hvis du kan bygge rigtig hurtigt, så kommer vi derover før gul. Og Hvor en af dem lige faldt ud. Hvor meget koster sand? Så du skal begynde at dreje lidt til venstre. 2 eller 1 iron for 2 blocks. Du skal bare begynde at dække ægget. Så tager vi andre midt. Det jeg har tænkt mig. Godt. Men Mike, du skal jo tænke på, det er min højre, når du siger venstre. Okay. Der er en grøn deroppe. Han har ikke set os. Er han bare? Ja. Jeg går efter Dias. Det gør jeg. Du tager kælderen. Vi skal bare tænde vores egen generator. Det er bange for, at der er en midt med. Når jeg har 5, så løber jeg. Jeg har 5. Godt. Hey, drenge, der kommer gul. Der kommer gul. Ja, Drik, der kommer god. Slå ham ud over. Bare suicide. Det går lige meget med livet. fik vi ham? Ja, vi fik ham. Nej. Woo! Er han Fuck, ude? han har anti-knockback. Ja, vi fik ham. Ja, I fik Hvad mig. var det? Ja, I fik Det mig. var... Var det mig? Fik jeg et kill? Nej, det var Peter. Nå, fordi jeg hoppede nemlig ud fra siden. Jeg døde også af det. Hallo, hjælper I lige? Jeg er midt. Jeg har 5 Jeg dør diamonds, næsten. som vi kan tænde vores egen diamond generator. Ja, men jeg vil bare stadigvæk gerne. Ja, det var skiboppingen. Jeg tænder vores egen. Halv. Dreng, der kommer rød med læder. Der kommer rød med læder. Jeg løber Hvad er ud. vi? Er vi er blå, ikke? Nej! Ja, og nu døde jeg. Men, hallo, hvad? Det kan I ikke finde ud af at beskytte et æg. Næste gang I går så strafer jeg ikke, så bliver jeg. Jeg Ja, døde. der kommer en rød mere nu. Goddammit. Get wrecked. Goddammit. Fuck. Jeg døde også. Jeg dør nu. 100 p. Jeg dør. Jeg er død. Ja. Nej, jeg fik ham Ej, let. så. Jeg fik ham! Godt, Mike. Nu skal vi... Jeg har på fornemmelse, at Mike kommer til at dø. Hallo, bare suicide. Er Søren? Nej, det er sgu da fucking komisk. Jeg har en halv liv. Ja, Hvem er i live? Jeg Mig. er den eneste. Jeg Det er fucking godt drama, det her. Jeg blev decideret. Jeg blev faktisk bogstaveligt talt slået ihjel. Jeg røg bare ned. Okay, skal jeg suicide? Skal jeg suicide? Ja, suicide. Vi har top. Og siden smadrede ham. Suicide-angreb. Hallo, nej, slå ham der med ud i faldet. Med ud i faldet, Mike. Slå med ud i faldet. Nej, det var tæt på. Okay, Fanden, vi tager den igen. Ja. Jeg kan ikke noget. Så har vi et nyt game for ned i det her hul. Så er vi tilbage. Og der er 10 sekunder, og så er vi i gang. Kan jeg nå at hoppe ud? Kan jeg nå at hoppe ud? Kan vi? Jeg hoppede ud, mand. Kan vi? Jeg sidder i vandet. Jeg sidder i vandet. Jeg sidder i vandet. Og jeg nåede der lige. Okay, godt. Vi er alle sammen her. Det her igen. Vi er ved siden af Ja. hinanden igen, Mike. Yay! Og det sætter dig bag os igen. Hej, Sepp. Du går bedst. For det var skidt. Og det kunne være fedt, Du mens... burde. Nå. Ej, Mike, jeg troede lige, jeg kunne tage det i mig. Ej, så... Okay, Peter, defend ægget. Peter, defend ægget. Jeg washer. Jeg slår på det. Jeg rusher løber ikke. på det. Du rusher ikke. Stop, Jeg slår bare på ægget. Stop. Peter, du skal ikke slå ægget. Peter, det er bare... Hvad laver du egentlig? Kan man godt smadre den her iron block? Nej. Jeg roer ægget. Kasper. Man kan... Kasper. Jeg roer ægget. Peter, skriv væk. Kom med i midt. Kom med i midt. Peter, her. Ja, Og den her gang, så passer jeg ordentligt på ægget, drenge, okay? Peter, Nej, her. jeg skal... Du skal ikke. Rusher. Ja. Jeg vil lige gøre fandme ro. Jeg har ikke nok blocks. Vil I ikke lige komme og give mig nogen? Jo, jeg suicider. Wow. Jeg har ikke nok blocks. Her, Søren. Jeg har lige præcis ikke nok blocks. Jeg har 50. Jeg er jo inde... Jeg er jo Okay, ude. Peter, her. Peter, her. Den er galt. Kom nu. Mike, drop. Hurtigt. Nej, okay, du bygger. Vi er ikke de første. Nej, det går lige meget. Det er derfor, hallo, når jeg vil gerne lige sige, når vi spiller det her map, ikke også, så lad mig få alt ironet, og så køber jeg hurtigt blocks, okay? Ja. Lad mig få alt ironet, fordi så kan jeg hurtigt strafe. Det er bare det, vi gør. Vi er i midt. Vi er det eneste i midt, Mike. Er vi? Ja, jeg står på Diamond, du samler ting ud i siden.
Så er vi klar igen? Jeg har snart 10. Jeg har 10 nu. Men vi bliver holdt. Det var bare lige... Der kom ind, Mike. Stop. Rush. Er Jeg I kan ikke tæve med en iron block. Kan du det? Nej, jeg kan ikke gå. i midt? Ja. Der kommer en dreng. Der kommer en med læder. Til vores ø? Ja. Fed. Vi fik Ikke på ham, Søren. Ja, vi nakkede ham ud Der er over. bag dig, bag dig, bag dig, bag dig. Er der en bag mig? Der kommer flere. Bag os. Er der flere? Ægget. Jeg fik et kill, tror jeg. Nej, Mike stjal mit kill. Kan I få Gør ham? det. Big up. Var det? Ægget er væk. Ægget er Var væk. det om? Nå, det var en fra vores hold. Eller er der nogen, der gider købe nogle ting til mig? Jeg har ikke rigtig noget. Begynd at købe læderarmor. Jeg har nok. Har du læderarmor, Søren? Nej, jeg har slet ikke noget. Okay, jeg køber det. Står du? Jeg står på Diamond Generatoren ude i siderne. Okay. Okay, fik du tændt vores? Ja, den er på level 2 nu. Fedt. Fed. Nej, jeg skaffer selv ting, Nå, men jeg har ellers lige købt, så... Okay, så køb. Drop. Yep. Peter, forstår du ikke, samler du? Er det fint med læder? Ja, det er fint. Bare drop. Jeg har et jernsvær nu. Peter, fuck du juice. Forresten, Søren her, helmen. Det var det. Jeg kan ikke fat i helmen. Jeg kan hurtigt købe et sværd til dig. Fik jeg ikke nogen hjelm? Jo, Jeg har lige den smidt. smed jeg også. Peter, Jeg ryk frygter dig. Nej, jeg har ikke råd til Et stykke. Peter, et stykke. Jeg har råd til et stensværd til dig. Ja, jeg køber selv stensvær. Okay. Kom nu, guld. Jeg er vild teammate. Jeg er bare den der douchebag. Chestplate. Så er guldgeneratoren opgraderet. Godt. Søren, vi går til midt igen. Er du klar? Jeg skal lige have chestplate. Jeg har chestplate. Godt, let's go, Mike. Lad Hvor os jeg gå på det midt. Jeg har kun halv liv, Ja. bare så jeg ved det. Peter, du beskytter ægget godt. Hey, Søren, her. Hvilket æg? Søren. Nok det æg, vi har. Nej, vi har ikke noget, Nej. Søren. Oh my god. Hvor er du dum, Søren. Jeg kan godt lide at sådan gå stealth. Hallo, kom. Okay, der er en, der er rimelig pro i midt. Ja, vi flækker ham. Det er 3 mod 1. Ah! De løb. Hallo, pas på. Der skal være en til at stå og holde øje med, når der kommer nogen. Jeg holder øje. Jeg holder også. Jeg har... der kommer en i iron armor her, men kun... Okay, den tager Søren. Ja, kan jeg da godt se. Søren, kom tilbage. Jeg fik ham ud over. Godt. Jeg står på generatoren. Jeg står oppe på den her guld. Nå, Mike, vi deler. Jeg har mine 15 nu. 15. Okay, jeg skal også bare have 15. Jeg har 3, jeg har 4. Der er et iron sværd. 16 guld. Okay. Hallo, jeg står lige FK her. Hurtigt, jeg skal bare lige hurtigt her. Ja. Så hvor meget guld mangler du? Sørg for, der ikke Jeg mangler ikke særlig meget. Jeg mangler 3. Hold. kommer der nogen. Ja. Og jeg har ham. Gør det. Sådan der. Jeg har råd til et iron sværd. Og jeg har 3 diamonds. Jeg er illumineret i. Hjælp! Hvor? Halvt liv. Jeg skal bare lige have 4 diamonds mere. Okay. Hey, så bag dig. 2 diamonds. Shit. Døj. Jeg tævede ham med en diamond. Ej. Jeg tabte ham med en diamond. Okay, jeg skal hjem nu. Ja, Eller jeg tilbage. kan godt følge. Tilbage, kom nu. Nå, men så... Jeg har et diamant. Sepp, vil du gerne have mit jernsvær? Nej, Her, hjælp! Gør det hjem. Kom, hjem, hurtigt. Der ligger alligevel nogle resterede diamond. Jeg er 20 nu. Kom. Godt hjem. Fuck, vi pro jo. MLG Pro der. Ja. Gik uden at stoppe på broen. Nu skal jeg bare lade. Wow. Fuck, det var new. Jeg kan godt lide. Hej. Peter, har du nogle diamonds? Må jeg få bare 7 diamonds? Fuck, jeg har meget jern, jo. Peter, må jeg få 7 Jeg har kun diamonds? 1 tilbage.
Er der nogen, der har sådan 7 diamonds, jeg lige hurtigt på? Nej, vi har masser af jern. Mike, vil du... Jeg har lige brugt. Sebastian, vil du gerne have mit chain armor? Det er bedre Nå, end nu har jeg nok. Jeg har nok. Nej, stop, Peter. Jeg Du har fået bedre armor. chestplate. Du har fået bedre armor. Ja, men jeg har allerede iron chestplate. Hvor fanden blev han af der? Kommer der en og dør? Skal han dø? Nå, men han fister mig. Gør Han er du? død. Han er død. Han er død. Hvor var du henne? Jeg er midt. Kom til midt, dreng. Nå, du døde. Jeg troede... Peter, må jeg bare få 2 diamonds? Hallo, dreng, Ja, skal vi der tage... står- Du Skal kan vi tage få yellow? 3 hos mig. Du kan få 9 hos mig. Nej, men jeg behøver dem ikke. Jeg skal bare lige have diasvær, Peter. Er vi inde i midten? Ja. En af jer må gerne komme ind og hjælpe med at beskytte. Jeg kommer lige. Jeg skal bare lige have den her diasvær. Jeg lukker den ene indgang. Jeg kommer nu. Jeg har lukket den ene Må indgang. jeg lige få bare 12 diamonds? Du kan få 3 hos mig lige hurtigt. Nej, sådan det må du ikke. Lige ekstra her. 12 diamonds, så har jeg en bue. Jo, der er 3. Sådan. Sepp, du kan få... Jeg kan få notch apples. Sepp, Jeg kommer ud, der er en bue. Jeg har golden Der er en apples. Sepp, du kan få nok til diamondsvær. Ja, jeg har golden apples. Sepp, du kan få nok til diamondsvær. Ja. Ui, ja. Okay, Sepp, kom hjem. Vi skal have diamondsvær. Der kommer en. Er en pro? Det er en... Fik hende. Du døde seriøst. Fuck, du noob. Jeg havde så sindssygt lidt liv. Okay, jeg har nok til diamondsvær til dig. Og læderarmor. Rip mig. Nej, jeg fik Sepp, Hvad? Vi har ikke vores æg, så jeg kan jo ikke breeze. nej, det er rigtigt. Og der så er jeg også fuld. Og jeg har diamond sword. Hvilket hold har vi? Vi får purple. Mike, har du et notch apple? Mike, er du død, eller hvad? Nej, jeg er ikke død. Jeg er heller ikke død. Er det kun mig, der er død? Ja. Og jeg har en punch 1 bue. Jeg køber en Hvad sker der, hvis jeg bare bliver ved med at flyve nedad? Det aner jeg ikke. Jeg har en pile nu også. Jeg kan jo ikke dø. Jeg skal bare have et godt... Jeg skal bare have 10 diamonds, så har jeg også et godt... det pickaxe. Om jeg skal have noget med. Jeg tager alle diamondsene. Det er derfor, han har nok til et godt apple. Det er Så sådan, jeg har står jeg efter på vores ø igen. Der er kun en fra blå og grå tilbage. Det er derfor, Okay, det er sådan, jeg har farmet lidt. Altså, yellow, dem kan vi sagtens tage ud. De har ikke noget på deres æg. Jeg kan lige tjekke. Der er en, der er ved at blokke sig over til yellow. Okay, fedt. Og det er den sidste grå. Hey, Peter. Ja. Hvor mange diamonds har du? 12, men jeg skal bruge 15. Nu dør han. Fuck dig, Peter. Hvad? Jeg skal Fuck bruge dig, til Victor. arrows. Peter, det er ikke diamond, man bruger til arrows. Nej, til bue hedder det. Jeg er tilbage. Okay. Så venter jeg bag til dig. De har ikke en flyvende fis på dem her gul. De har heller ikke obsidian. De har kun stone. Gul, eller hvad? Ja. Mike, jeg skal bare have 3. Jeg kan tage en Hvor mange stone. skal du bruge? Er du sikker på, at der ikke godt kan gemme sig noget obsidian indenunder? Jeg var inde i det. De Jeg har skal bare på ikke 3, noget. Mike. Peter? Ja. Bland udenom. Er der nogen, der vil tage, guldet med mig? Jeg skal bare lige have en pickaxe. Jeg kan godt tage et spot, hvor han kommer ifra. Jeg løber over på grøn. Okay. Jeg skal bare lige have 2 diamonds mere. Har de noget diarmor? Der Eller? er en, der er læderarmor her med et, må jeg se, et iron sværd. Han står på deres stun generator lige for grøn. What? Står han stadig på den? Ja, Jeg røg lige af. han står der, og nu er der 2. Den Jeg røg af. ene gule er på vej over til grøn. Og Peter, han er væk. Så Peter, han er væk. Jeg røg af. Ja, Peter, han blev smidt af. Så jeg Skal jeg tage den sidste grå, eller hvad? Godt. Søren. slår lige min... Jeg slår Er der lige... en, der står på diamond generatoren? Nej, der er. Jo, der kommer en nu. De siger bare til, Før var der en, der når stod det på er diamond rundt er færdig. generator. Nu kommer Skal jeg tage den sidste grå ud, eller hvad? Kan I det? der kommer 2, der kommer en, der rusher dig. Men jeg har en bue. Jeg skyder bare. Og ja, der er en, der står på diamond generatoren. Jeg er på gul. Ja. Mike, kommer du ikke lige til grøn? Jeg holder lige øje med grå. Kan I bare sige til, når Nå, det... på grøn, så kan det se gul ud. En af dem kan blokke sig
Herovre på den øverste. Så er vi tilbage igen. Det var de 20 minutter, der var gået. Hallo, Mike, kan du ikke lige komme over på, hvad hedder det, på grund? Jo. Der, Er du sikker på, at de ikke har bue? de rusher. Ja, jeg har To- De var så 3 mand. Nej. Jo. Hvor er det? Godt så. Mike, du over, eller hvad? Ja, jeg filmer lige nu. Super. Har du filmet alt? Ja, stort set. Super. Altid jeg har været i live, det har jeg filmet. Der er stadig en fra Google, der har sit læder. Ja. Læder. Er du over på grund, eller hvad? Ja, jeg er på grund. Ja, Okay, godt, lad os gå efter dem. han er. Lad os stoppe nu. Kan vi tage dem? De rusher alle tre. Alle Der tre var lige en, for. der tog fall damage der og døde næsten. Og der er en, der står og gemmer sig her. Hvor? Lige heroppe af huset der med deres koberslange, der over ved deres vej. Her. Der er en, der står og gemmer sig. Han kan falde ned og bare være stok. Fuck, det er jo egentlig klogt nok. Jeg står og kigger på ham. Det er ham der, han er over ved deres vej. Prøv at blokke jer op til det, jeres. Skal jeg derop, eller hvad? Hvem er jeg er næsten lige under ham. Mike, op til højre. Der er en, der står. Mike, Mike, jeg holder vejen, bare kig. op til højre for dig. Der er en, der står lige ved siden af deres vej. Nu er han ved at snige sig udenom dig. Hvor, nede på jorden, eller hvad? Nej, han er oppe. Jeg ved, hvor han er. Super. Så prøver jeg altså til Google nu. Han står lige til højre for dig. Pas på. Døde du? Nej, Jeg han står fucking og lidt gemmer lidt. sig igen lige heromme. Om på den anden side. Der står en inde der. Godt ramt, Mike. Vi vandt! Nej, der er stadig en her. Mike, der er masser af personer. Ja, det var bare chatten kom. Nå. Hey! Jeg køber lige golden apple, Mike. Gro er her, Gro er her. Rusher. I skal snart overtage deres æg ud, ellers bliver det jo bare ved med at rush. De kom. Hvad fanden laver ham der? Jeg dør, Mike! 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 Døde du? Nej, jeg hiver sejren i hus. Nej, vi har Mike. Jeg hiver sejren i hus. Hvor er du? Peter også. Hvor Nej, Peter, han blev smidt af. Der kommer hans en over på internet. blå. Hvorfor snakker han så ikke? Mike, du kan komme. Der er det. Fordi jeg snakker ikke. Nå. Mike, hvor er du? Der. Mike, de er begge to på øen. Ja, de står lige op, hvor ham den ene gemte sig. Ja, Ham den ene, han er faldet ned. Ha! det gjorde Han den. kan ikke komme op, medmindre han får blokke. Men det er dumt. Mike, jeg tror så snart, du skal til at blokke. En af dem har tvær. Du skal snart til at blokke. Der er de. Ja, der er en med stålsvær. Godt, han er ude. Der er en, der står. Der er en, der... Han kan ikke komme op, han er stok. Bare lad ham blive der, så har vi en mand ud at spille. Ja, Hvorfor får du ikke blive slået af ham? du skal bare til sidst nakke ham, når der ikke er andre. Der kommer en med bloks, Mike. Bare smadre hende. Jeg kan ikke være pil. Og så vælger du ham. De dropper bloks ned til ham. Nej, shit. Lol, der er ikke brugt. Nej, han kan komme op, han kommer op. Shit. Han er stensvær. Det har de begge to, vist. Og jeg ved det. Han er oppe på taget, Mike. Den ene er oppe på taget. Mike, køb en masse bloks, okay? Og så blok der hele vejen op til kobrand. Jeg er inde i ham der med... Jeg er inde i en af dem. Wow, han har jumpet. Mike, de kommer nu. En af dem har en iron hjelm. Der. Blacky, Mike, du dør du. Mike, hvor meget liv har du? 2. Løb. Du kan ikke, Mike. Mike, de er alle sammen de alle tre løber, de har ikke rent ud. Mike, skynd dig hen til broen. Skynd dig hen til broen. De kommer. Hvor mange liv har du? 3. Du kan ikke stoppe op. Du må ikke stoppe op, Mike. Halt. Du dør snart. Ja. Dammit.
Lige Godt. flash hop. 60. Flash Flash up. op. Tæt på. Skal vi tage game mere? Ja. Så er jeg tilbage igen. Okay, hej Peter. Jeg ventede bare til at være færdig. Dwarven? Jeg kan Ja, jeg har igen. Ja. Kom over på den anden side. Ja. Ja, hallo, nu står der en hel masse. Kom herover. Den her side. Hvad med den her? Hvorfor en? En til... Tea-par. Hallo, tag tea-party helt op deroppe. Helt op i venstre hjørne. Jeg kan ikke flikke på grund af Mike. Og hvad så? Hvad for et team? Pink. Jeg er til pink. Pink. Ja. Pink. Og så får vi en random med. Fedt. Nej, det håber jeg ikke. Hey, Og vi har lige fundet ud af, hvem vi er på hold med. Vi er på hold med Spooky X. oh my god, he's Nu er det so spooky. Spooky. He's so freaking spooky. Jeg prøver at drukne mig selv. Det er godt, det ikke er Spooky MC. Shit. Han er vagt på frikivet. Han er vagt på frikivet. Så det er godt, vi ikke har noget brød på os, hvis vi har spooky MC med. Eller weed. Eller iron armor på. Kan man ikke drukne sig selv? Nej. Nej, men hvis der ikke liv er det, så fucking noget. Wow. Oh shit, det er jo kedeligt så. Men jeg vil ikke spille os ud på at vente. Må jeg se der. Du var ikke i nærheden. Vi har Spooky. Hvor var jeg så hen? Der var en med det samme skin. Du skal faktisk kigge på navnet, ikke? Der stod altså solen er sej. Hvad gjorde jeg? Okay, hvor var det henne? Hvor var det henne? Det ved jeg sgu ikke. Okay, Bare efter. en lille forhistorie. De har lige lagt gemmeleg. Det er bare det, de har gjort. Det kan jeg. Peter! Min Minecraft bliver ved med at lagge. Ja, Gå væk. du tog Gå væk. ironet, Peter. Nej, det gør jeg. Hvad? Gå væk. Jeg kunne kun lide... Hey, hvis det lægger for dig. Ha! Jeg tager alt dit iron, Peter. Lær det. Lær det. Hallo, jeg går i midt. Jeg har næsten et jernsvær. Peter, han Hvorfor er jeg får midt? iron. Fordi det lægger for ham. Peter, Er der noget, der var med midt, eller hvad? iron generatoren lige nu. Peter, hans internet røg. Nå, ja, der forsvandt han. Hallo, Mike, kommer du med til midt? Ja, jeg køber bare lidt jernsvær. Hvorfor jeg kan? Bare for at jeg kan slå lidt for. Hallo, Mike, må jeg så ikke få det, fordi at, så er jeg fuld gearet og med jerntør. Så kan jeg være ham der rusher, men... Okay. Ja, det får du, når vi lige... Nogen, der har været oppe og kappe vores æg. Nej. Det gør jeg så. Fuck, nej, det er dumt. Og alt mit iron på blokke. Hvorfor? Det er ikke dumt. Hvad sker der? Er det Peter, der snakker? Nej. Mike, gider du ikke lige at stoppe det der? Mike, din stemme. Mike. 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 Hvad sker der? Ved jeg ikke. Kan du høre mig? Ja, ja. Det er fint med Prøv at gå dig. ind til ham. Prøv at gå ind til ham. Hvorfor skulle jeg det? Lige så ved vi, hvad der skete. Nå. Prøv at råbe på ham. Mike! Hvad? Hvad? Ja, jeg kommer... Min internet virker ikke, Nå, så jeg kommer... han mistede lige op. Han stoppede lige optagelsen, I guess. Nej, fuck! Jeg kommer ikke igen. Hjælp! Er der en, eller hvad? Jeg kommer ikke på Der igen. var fandme mange. De var to, der rushede os. Jeg dør! Rip ægget. Skynd dig op til vores æg. Jamen, jeg er langt væk fra det. Der står Mike. Shit. Hey, vi er ikke med. Der kommer han. Nej, jeg kunne have fået et kill, og så falder jeg. Mike! Hvad? Tosik! Fuck. Ja, jeg ved godt, der er lidt stille lige nu. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. De andre også, der sker et eller andet. For helvede. Søren.
8.